velkommen til fredagshjørnet. Jeg har legnet en masse ting op her ved mig, som jeg gerne vil vise jer, som jeg har fået købt i løbet af det sidste stykke tid, sådan for at vise jer, hvad det er, jeg går og bruger, og hvad det er, jeg eksperimenterer med, og hvad jeg sådan godt kunne tænke mig at prøve af nye ting, som jeg hører, der er meget snak om inden for blog og makeup, DIY og alt det her verden. Så hvis vi starter fra enden af, så har jeg noget tørshampoo. Og jeg bruger det mærke, der hedder Aussie. Det er det mærke, jeg har fundet, der virker for mig. Jeg har oplevet rigtig mange gange, at hvis det er, at jeg køber en flaske, at så tørrer den hurtigt ud, og mit hår virker ikke så godt med alt af det her tørshampoo også. Men også det virker for mig, og jeg har brugt den, der hedder Mega Instant, som er til normal og fedtet hår. Og det er et australsk mærke i forhold til, det også er australske ingredienser, der er i. Der er noget blomstekstrakt og noget her i, men det dufter rigtig godt, og det fungerer for mig. Jeg fandt den her, som er til fint hår, i samme mærke selvfølgelig, men en lidt mindre størrelse. I kan se, at de kommer i forskellige varianter. Jeg har altid fået at vide, at jeg har fint hår. Jeg synes ikke selv, jeg har det, men jeg tænkte, nu vil jeg prøve det for at se, om det gør en forskel. Den her til fint hår, den skulle gøre, at håret det kommer mere op og bliver luftigt, altså det får mere fylde i sig. Og hvor at den almindelige her, den her Mega Instant, det er en, hvad skal man sige, ganske almindelig tørshampoo i forhold til, at den skal fjerne det her fedtede udseende i håret. Så jeg glæder mig meget til at prøve den her, men jeg satser lidt på, at det virker på en eller anden måde, fordi at den anden, jeg har brugt, den altid har virket for mig. Så jeg er rigtig spændt på dem. Og så står jeg i den situation, at jeg skulle bruge noget parfume. Jeg synes altid, at jeg mangler en parfume på en eller anden måde. Men der fandt jeg en parfume fra Bruno Banani, der hedder Magic Woman. Og jeg har faktisk ikke engang pakket dem ud endnu her. Flasken, den ser sådan her ud. Ikke den mest praktiske, fordi den har en vinkel, som I kan se. Og også på kassen hernede i bunden, flasken, den står egentlig skævt, når den står op. Så ikke den mest praktiske emballage, men jeg synes, den duftede helt vildt godt. Så jeg gav den et skud for at se, om det er noget, jeg vil blive ved med at bruge. Jeg har ikke prøvet Bruno Banani før, men der er jo en masse reklame omkring den, så jeg tænkte, nu prøver jeg. Men jeg købte en mere af Bruno Bananis. Den hedder Not For Everybody. Og jeg prøver at åbne den også en gang her. Den ser sådan ud, og der er ligefrem noget med her. Det ligner et armbånd, der sådan set er med. Ikke at det er derfor, jeg har købt den, for det vidste jeg faktisk ikke. Men det var igen for at prøve en af Bruno Bananis parfumer, for at se, om det er noget, jeg vil bruge. Jeg har selvfølgelig duftet til dem, og har synes de duftede godt, men nogle gange, selvom man synes, det dufter godt i butikken, er det ikke altid, det dufter godt, når det er, man får det på kroppen, fordi kroppens kemi, altså svedet og de her ting, det har også indflydelse på en parfumes duft hen ad dagen. Så man kan jo godt købe en parfume, man selv synes, dufter rigtig godt, men når den kommer på, så kemien, den kan ændre sig lidt, og det kan rent faktisk også være, min mand synes, at den ikke dufter særlig godt, og det prøver jeg at tage hensyn til, selvom at det er mig, der skal have den på hele dagen, så det er mig, der bestemmer i sidste ende, men sådan er det jo. Men igen, en skæv flaske, så den står også meget skæv, så det er lidt et sjovt design, men der skal nok findes plads til det på bordet i hvert fald. Så i forhold til ansigtet, så købte jeg en eye roller'en, og den er med koffein og agurkekstrakt.
om sådan noget det virker, det aner jeg virkelig ikke. Jeg har ikke prøvet at bruge sådan noget her før. Men den her, den skulle hjælpe på trætte øjne og reducere de her mørke render og cirkler under øjnene. Og jeg er rigtig dårlig til at drikke vand, så jeg har mørke render under øjnene nogle dage. Og jeg håber lidt, den her, den kan hjælpe på det. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, men jeg har hørt, og igen, jeg er ikke ekspert på nogen måde, men jeg har hørt, at sådan set, når det er, du begynder, og så nærmest, når du kommer over 20, at så skal du egentlig begynde at så bruge sådan noget anti-rynkecreme. Har ingen idé, om det passer, men jeg tænker, nu prøver jeg den her, og så ser om det hjælper noget som helst. Så jeg må vende tilbage, hvordan den bliver sådan alt i alt. Så har jeg købt nogle makeup ting. Jeg har købt en børste til øjenskygge. Jeg har i øjeblikket kun en, så jeg synes, at det var på tide at så få en ekstra. Et, når det er, at de skal vaskes børsterne, så er det træls, at skal vente på, at den bliver tør og alle de her ting. Så jeg tænkte, at have en ekstra, det er jo aldrig helt dårligt. Og det er bare sådan ganske almindelig fin ind her. Og det er fra M Cosmetics. Og jeg mener bestemt, at ja, det er nylonhår. Jeg bryder mig ikke om noget, hvor det er ægte hår, eller hvad man skal sige. Altså der er, igen, jeg ved ikke om det passer, men nogen har engang sagt til mig, at man har brugt dyre hår og sådan noget til børster, hvilket jeg bestemt ikke bryder mig om, i det jeg har en hund. Så det, derfor går jeg efter det syntetiske. Og det virker fint for mig. Jeg har ikke haft nogen problemer med at bruge syntetiske børster. Og det her, det er den, der hedder 206. Hvis jeg kan få kameraet til at fokusere. Så jeg er spændt på at prøve den. Lige nu har jeg kun en for Nilens jord, men jeg tænker, den fungerer vel på samme måde. I min verden, der er en børst lidt en børst i den forstand, så jeg tænker, det eneste, der er forskel på, det er, hvad den er lavet af, og så hvordan designet det er. Men nu må vi se. Jeg satser på, at den bliver ganske fin at bruge. Og så købte jeg en ekstra blusher børste. En af de her vinklet børster. Jeg har købt en ekstra, fordi jeg begyndte at bruge en bronzer, hvilket rent faktisk har virket rigtig godt, og jeg har fundet en god teknik til, hvordan jeg skal bruge den, og hvad jeg skal bruge den sammen med af de her ting. Så i stedet for at bruge den samme børst til både min blush og min bronzer, så købte jeg en ekstra. Ikke at der sker noget ved det overhovedet, fordi at der er det her glimmer på børsten, når der er, jeg skal have min blusher på, og de her ting, det gør sådan set overhovedet ikke noget. Det gør bare, at der kommer den ekstra glød på kinderne. Men igen, af rengøringsårsager er det rart at have en ekstra. Og igen, når den ene er til vask og er ved at blive tørret, så gør det jo ikke noget, jeg bruger den anden til begge dele, selvom de normalt skulle bruges til hver sin. Det er ikke et mærke, jeg kender til eller har prøvet. Det var en billig børste, jeg købte, som jeg tænkte, jeg prøver igen. Det er syntetiske hår. Der er ikke noget der, og der står endda på den her pakke, at det er imod dyretest, så det er da et plus. Men ja, altså ikke noget særligt. Igen, den har en vinklet børste i forhold til at gå på kindbenene rigtig godt, og de her ting meget blød, må jeg nok lige sige. Jeg synes, det er lidt fancy, at den har farvede spidser, altså den orange herude i enden, som jo så passer med det farvede håndtag. Men det synes jeg faktisk, det er lidt cool. Så jeg glæder mig rigtig meget til at så prøve den. Jeg har længe hørt og set folk på YouTube og blog omkring læbestifter fra Rimmel i samarbejde med Kate Moss. Og jeg forstår, hvorfor det er, der bliver snakket så meget om dem, fordi det er en fantastisk læbestift. Farven, den er, jamen, den holder. Farven er rigtig pæn. Den er meget tro i forhold til, hvordan den ser ud, selve læbestiften, når den kommer på. Det her, det er farve 01. Så det er en mørkerød. Ja, da jeg havde den på, der synes jeg, den havde en
meget svag pink undertone, men jeg tænker, det er, fordi den er rød, at det godt kan virke sådan. Men jeg er rigtig glad for den, og skal helt sikkert have nogle flere farver af den her, så den kan i hvert fald varmt anbefales. Så købte jeg mig en ny øjenskyggepalette. Jeg har en, der er rigtig, rigtig stor, hvis det er, I har set en af mine første haul-videoer med sådan lidt blandet indhold. Fordi der var der en stor, stor palette for W7, jeg havde købt i normal. Og da den er ved at være noget gammel, så af hensyn til bakterier og så videre, så tænkte jeg, det var på tide at få en ny. Ikke at jeg har haft noget øjenbetændelse eller noget som helst, og har brugt øjenskygge imens med det, fordi det er en rigtig dum idé. Men det er bare sådan generelt hygiejnisk, der kunne jeg godt tænke mig, at der måske blev skiftet lidt ud i nogle af mine ting, sådan så der er jeg sikker på, at der ikke ligger og bliver dannet bakterier og de her ting, og derfor gør jeg også meget ud af at få vasket mine børster mindst en gang om ugen, og derfor har savnet rigtig meget at have nogle ekstra en gang imellem. Men den her, det er fra Maybelline, og det er de Blushed Nudes. Og hvis jeg lige åbner den en gang her, jeg har ikke brugt den endnu, så den er stadigvæk helt spritny. Og der er en masse glimmer i, som I kan se. Der er de jordtonede, som jeg er rigtig glad for, der passer mig rigtig godt. Så er der nogle gråtoner, og så nogle lidt pinke toner, og så den her, jeg ved ikke helt, hvad farve den har, om den er mørkegrå, eller skal være over en sort, men har masser af glimmer i, hvilket jeg faldt rigtig meget for. Glimmer på øjnene, det er bare min favorit, når jeg skal noget, også selvom det bare er til hverdag. Men jeg glæder mig rigtig meget til at få brugt den i hvert fald. Og så købte jeg mig en ny eyeliner. Den er også fra Rimmel, mener jeg helt bestemt. Ja, det er den. Og den, det er en blød blyant med det her kohl. Jeg har læst mig frem til, at hvis man skulle have en eyeliner, der kunne holde til de våde linjer, altså både den øverste og underste vandlinje på øjnene, at så skulle man have en med kohl i. Jeg er ikke helt sikker på, hvad det der kohl er, men nu prøver jeg en blyant i hvert fald, så må vi se, hvordan det går. Og noget, som jeg så ved Body Shop, det var sådan noget body glimmer. Så jeg fandt den her, det er ikke ved Body Shop, det er faktisk ved normal. Skal jeg prøve at tage den ud her. Så den er i sådan en lille, fin, gammeldags parfumeflaske. Og jeg har ingen idé om, hvor meget eller lidt, der kommer til at ske ved det her, men prøver vi lige at tage noget af her. Den jeg tog, man kunne få den i tre farver. Den her lidt cover pinkish nude farve, og så en sølv og en guld. Og jeg tænkte for ikke, at man kom til at se helt åndssvagt ud første gang, hvor jeg brugte den, indtil man lige finder ud af, hvor meget hvor lidt den fungerer, hvad man skal bruge den til. Så tog jeg den her pink nude farve. Så jeg prøver lige at se. Ja, der kom faktisk en del glimmer på. Jeg ved ikke, om I kan se det, men jeg kunne faktisk godt se, altså lige give armene og halsen et sprøjt af det her, inden man skal i byen, at det kunne faktisk blive ret fikst. Men igen, nu må jeg se, hvor meget, hvor lidt det bliver til. Jeg har bare set dem og har tænkt, det var, altså igen, glimmer. Hvem kan ikke lide glimmer? men jeg synes, det var lidt vildt, så jeg prøvede den, og så må vi se, hvordan det går. Noget, som jeg også har hørt rigtig mange snakke om, det er de her make-up svampe, der er dråbeformet. Igen, folk siger bare, at de skulle være helt vildt gode og være fuldstændig helt mind-blowing, når det er, man bruger dem til at lægge foundation på og sådan noget. Så jeg tænkte, nu prøver jeg at købe en. Igen, jeg har ikke købt dyre mærker, fordi igen, når det er, jeg ikke har prøvet ting før, så vil jeg ikke ud og investere i flere hundrede kroner for få produkter. Så vil jeg hellere prøve noget og se, virker det? Kan man finde ud af teknikken? Og så investere i det gode. Det er i hvert fald min taktik.
man kan jo investere i det gode først, hvis det er, man vil det. Men det er jo helt op til en selv. Men den er faktisk tungere, end hvad jeg lige troede. Og den her, den skulle være latexfri, hvilket jeg rigtig godt kan lide. Ikke at jeg tror, jeg har noget latexallergi, men man kan aldrig være for sikker. Så det, man jo så skulle i forhold til make-up'en, altså foundation, den bliver lagt bedre, det er, at du har den her spidsedel, som du bruger til rundt om øjne og næse og munden, og så har du bunden, der jo så er bred og stor, som du så bruger til resten af ansigtet. Så nu må vi prøve at se, hvordan det går. Altså, bliver resultatet så godt, som folk de snakker om, så køber jeg helt klart nogle flere af dem. Men vi starter med en, så må vi se, hvordan det går, når det er, jeg har fået prøvet den af et par gange. Og så har jeg ellers bare fyldt mit makeup svampelager. Har fået det fyldt op ved at så købe nogle ganske almindelige runde. Fordi det er det, jeg bruger til foundation i øjeblikket. Det er de her ganske almindelige runde makeup svampe. Så for at være sikker at have nogen, der virker, så købte jeg altså lige en pakke. Hvis nu det er, at den her, den ikke går hen, og så helt gør det for mig, som jeg har sat mig lidt op i hovedet. Alle de siger, at den skulle gøre. Men det var tingene, som jeg havde fået købt i dag. Det var en blanding af mange forskellige ting, men jeg glæder mig rigtig meget til at så prøve dem. Og jeg håber, at I vil følge med over på min blog, hvor det er, jeg kommer til at skrive omkring de her produkter, jeg har købt. Og jeg vil gerne understrege, det er nogle, jeg har købt. Det er mine egne meninger. Det er ikke noget, der er sponsoreret på nogen måde. Det er simpelthen bare for at se, hvad der er derude, og give min vurdering på det, prøv det af, og se, hvad det er for noget, sådan, så I også har et sted, og kan finde råd og vejledning, eller stille mig spørgsmål, så vil jeg rigtig gerne svare dem så godt, som jeg kan. Men tak, fordi I så med. Må I have en god dag. Hej.